I denne her video vil jeg vise, hvordan man arbejder med ugrupperet statistik og tegner boxplot i Inspire. Så vi tager udgangspunkt i denne her opgave, hvor vi har temperaturen på 30 forskellige dage. Så skal vi bestemme det udvidede kvartilsæt, og vi skal tegne boxplot over datasættet. Så det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal have tastet det her data ind i et regneark. Så jeg indsætter en side med lister og regneark og kalder den her kolonne temperatur. Og så taster jeg de 30 temperaturer. Sådan her. Og som I kan se, så behøver datasættet ikke at være ordnet. Altså man behøver ikke at stille data op fra lavest til højst, når man arbejder med det i Inspire. Så det første vi skulle, det var, at vi skulle bestemme det udvidet kvartilsæt. Og det kan man i princippet gøre på 2 forskellige måder. Og jeg viser begge dele. Så vi går i værktøjer, så går vi i statistik, statistiske beregninger og statistik med en variabel. Så siger vi antal lister, okay. Og så siger vi, at x-listen skal være temperatur. Og så får vi her en lang række tal. Så nu var det udvidet kvartilsæt, vi havde brug for at kende. Så det er, skal vi lige se, finde det her. Det er her. Minimum er 14. Nedre kvartil er 20, medianen er 22,5, øvre kvartil er 26 og maksimum er 30. Så her kan vi aflæse det udvidet kvartilsæt. Men det vi også kan aflæse af den her statistik, det er gennemsnittet. Nu bliver vi jo ikke spurgt om det i opgaven, men hvis vi gør, så kan vi også finde det her. Det her x med en streg over, det betyder gennemsnit. Så det er altså en måde at bestemme det udvidet kvartilsæt. Den anden måde er ved at tegne boxplottet, som vi jo også skal i opgave B. Og her der skal vi bruge den side, der hedder diagrammer og statistik. Så den vælger jeg, og når vi tegner boxplot har vi jo kun en x-akse, så jeg skal bare vælge hernede på x-aksen, at det skal være temperatur. Og så højreklikker jeg og vælger boxplot. Og så får vi det. Og af boxplottet her kan jeg jo aflæse det udvidede kvartilsæt, altså et minimum af 14, nedre kvartil er 20, medianen er 22,5, øvre kvartil er 26 og maksimum er 30. Så det er også en måde at bestemme kvartilsættet på, samtidig med at man tegner boxplottet. Så nu er jeg klar til at svare på min opgave. Og jeg kan skrive noget i denne her stil. Til opgave A har jeg skrevet, at jeg indsætter data i regnearket på næste side og laver statistik. Det udvidede kvartilsæt er, og så har jeg skrevet det op her. Og til opgave B refererer jeg sådan set bare til side 3, hvor jeg skriver, at jeg har tegnet boxplottet.